meget spændende tid, I går i møde som kommende vordende forældre. Det er altid en stor glæde og meget livsbekræftende at være en del af et bryllup og få lov til at fejre kærligheden mellem to mennesker. Og jeg ved, at vi har alle sammen glædet os rigtig meget til i dag. Ja, nu skal vi ikke græde endnu. Mathilde og Cecilie, som der sidder her, var de to første, som jeg fandt i snak med for snart 9 år siden, da vi startede på universitetet. Ja. Og jeg synes, det er lidt skørt at stå her i dag og tænke på, at dengang vi jo alle sammen startede et nyt kapitel i vores liv, de mennesker, jeg mødte dengang, er stadig en stor del af mit liv. Vi er blevet sådan en lille skare af unidamer, som vi kalder os, som der har holdt ved siden september 2010. Og jeg ved, at vi alle sammen er utrolig glade for det venskab og det sammenhold, som vi har opbygget sammen. Vi ses måske ikke så tit, som vi altid har lyst til, men når vi ses, så er det altid rigtig hyggeligt, og snakken der går lystigt. Vi deler både store problemer og små problemer, og kærestesorger og glæder. Og jeg ved, at vi alle sammen sætter rigtig stor pris på det venskab, vi har sammen. Og jeg ved, at nogle gange, så går du hjem, Mathilde, og så tænker du, åh nej, har jeg snakket for meget den her gang? Okay. Men nej, Mathilde, det har vi ikke. For vi sætter utrolig stor pris på og holder rigtig meget af dit snakkende jeg, men også dit meget lyttende og forstående og hjælpsomme og kreative og søde sjæl, som du er. Så lov mig at lade være med at ændre dig, fordi du er virkelig skøn, som du er, og vi holder rigtig meget af dig. Og i den tid, vi har kendt hinanden, så mødte vi også Hannes her i Lund. Og jeg kan huske, at du var på udveksling, og jeg skulle herover og besøge dig. Jeg har taget lille billeder sendt til dig fra toget, hvor der står Lund, og sådan, jeg er på vej, nu kommer jeg. Og der var sådan lidt mystik omkring den her svenske fyr, der havde med. Og i din video, der var der det billede, eller den tegning, jeg havde krottet ind af Hannes' vindue, og det kan jeg godt huske, du fortalte mig om. Og jeg tror, at da du havde sat mig på toget hjem til København, så mødtes du med ham ret kort efter. Det var sådan lidt spændende. Og det er en stor glæde at få lov til at stå her og fejre jer to i dag. I komplementerer hinanden så fint, som det også er blevet sagt af andre. Du og jeg på den skabs skyld, vi kan godt være sådan lidt en tornado af følelser nogle gange. Og der er Hannes sådan din grundsten, som der holder dig forankret, og sådan får vand til at ligge lidt stille, når der har været nogle høje bølger. Og hvor at vi nogle gange i gruppen griner af dine billeder af sjove dyr med tynde halse og uden pels, fordi at du synes, de er sjove, så ved jeg, at Hannes sådan griner af dem, fordi han forstår dig, og fordi han også synes, de er sjove. Han er der, og I har jeres eget lille univers, sammen, og det skal man virkelig passe på at værne om, og det er så fint, det I har sammen. Og så er I jo blevet bødt for mine naboer, og det er jeg simpelthen så glad for, eller det er vi utrolig glade for. Vi ses til små kaffeaftaler en gang imellem, men så har vi også den her signallampe, så vi kan se, om hinanden er hjemme. Og det faktum, at jeg bare ved, at du er tæt på, det giver en eller anden tryghed. Og glæde. Og jeg synes, det er så fint, at hvis der er sorger eller glæder os på få minutter, så kan vi være der for hinanden. Og jeg har virkelig nydt de her små stunder, som vi har haft sammen i løbet af det sidste år. Og jeg og vi glæder os rigtig meget til at følge jer i jeres nye kapitel. Og jeg giver gerne barnepige på kapitlen, og Griffin er rigtig god til at skifte flere, så det er endelig med jer. Jeg har ikke skiftet mig, så det har man stået for det. Ja, jeg tror egentlig, at det var det, og jeg vil bare sige på vegne af alle os, så stort tillykke med brylluppet. Og med det nye kapitel i jeres liv, når 2-3, vi glæder os alle sammen rigtig meget til at følge jer i det og være en del af det. Så jeg håber, I vil rejse jer op og give en stor.